Hey YouTube, så det her er dans nu. Men velkommen til København i Danmark. Vi skal over til Lejland nu, og i morgen der skal jeg lave videre på den her film. Så det bliver ret fedt, men nu skal vi over til Lejland, så ses der. Så er vi tilbage. Det her er Alexander. Han er ikke så meget cool i dag. Der var telefon hele tiden, men ja, det var det, så. Så er vi her. Vi er i gang med at køre bil. Vi er faktisk lige begyndt med at køre. Men pigerne laver noget mærkeligt lige nu. Jeg ved ikke, altså. Det er vores. Ja, det var flot. Men ja, vi ses bare over i Lejland, så jeg finder bare Så er der 5 minutter til vi Det var en is. Ja, vi er der snart, så ses bare der. Nå, det går op. Nå, men det er herovre i midten. Ja, der er langt. Så, okay. Vi er her. Vi er her. Så er vi her, guys. Det her bliver flot. Det her bliver sindssygt godt. Fordi vi er her ved Lejland. Og ja, jeg er her med mine venner, og den her skal du følge på. Der sker jo bare noget, men vi finder bare, når vi kommer ind, så se, det der er, hvad jeg kalder en Lejland. Du kan bare ikke se, ja, du kan ikke se det. Nu skal vi derind og filme det, så jeg håber, det bliver godt. Ja, om en times tid skal jeg filme det herinde, men så ses vi bare, når min mor og min papfar kommer igen. Så ses! Men så nu er vi tilbage. Vi er tilbage, og pigerne er jo bare her, som det går nu, men nej! Okay, ja, nu skal vi prøve nogle ting, så ses, ja. Vi er i bolden! Jeg er på krav, og jeg vil se. Ej, forkert vej, fuck. Forkert vej. Okay. Ikke hvorfor vi gør. Okay, nu gør vi. Jeg har lige spottet noget. Min trampolin! Ja. Okay. Jeg lige spottet. Selvfølgelig går han på penge. Selvfølgelig skal det være råd. Ja, okay, lad os bare gå. Så hopper vi sgu da. Det gør ondt, det der. Det der bliver også sindssygt. Let's go. Jeg skal fandme op på den her. Au. Så lige starten. Au. Man. Au. Okay. Den er smag. Jeg er ved at komme op næsten. Jeg skal bare lige... Lad os lige se, hvor jeg er til fod. Okay, let's go. Det er min godt så god. Det er sidste gang. Så Lejland er lukket, og jeg er stadigvæk igen, men jeg skal stadigvæk ud, så ses, når jeg kommer hjem. Hej, velkommen tilbage. Det her er næste dag faktisk, hvor vi skal hjem, men bare fordi jeg ikke gad at optage, da jeg skulle hjem, så ja.
Men nu er vi næste dag, og jeg er stadigvæk meget træt og sulten, så jeg skal nok føre senere, så ses. Så er Alexander oppe nu, og vi skal over og spise brunch ved caféen faktisk lige nu. Der er min mor, som der er ved at pakke, fordi vi skal snart hjem efter morgenmad, så ja, jamen vi ses bare over ved brunch. Så er vi på restauranten, og jeg har med Nutella. Det smager ret godt, så jeg spiser færdig, og så ses vi, når vi skal køre igen, så ses. Alexander har læbeste på. Chokoladelæbeste. Så er vi på vej hjem. Min telefon har ikke meget strøm, og jeg er træt, så jeg vil bare gerne se lidt på min iPad og min telefon på vej hjem. Så ja, vi ses bare, når jeg kommer hjem. Ses! Ja, det her over i skolen, men det her er slutningen. Jeg gad bare ikke at filme, når jeg kommer hjem, så håber I nyder den her vlog. Ses!